Så vi så i få uger hen i mit hæsblæsende træningsforløb sammen med Militær Heidi, som jeg kalder min træner. Og i dag, der kommer hun forbi her hjemme hos mig, for lige at tjekke op på mit køleskab. For at høre lidt om, hvad i alverden jeg egentlig spiser, og om der er nogle flere ting, vi kan gøre her til sidst, for lige at sætte en masse turbo på. Nå, Lars, ja. Vi skal jo kigge lidt på kosten, det jeg tænker. Ja, det skal vi. Jo, hvorfor griner du? Nå, jamen, det er fordi, jeg ved, hvad der er derinde i det køleskab. Okay. Interessant valg her på øverste hylde, må man sige. Hvad, Lars? Du tænker på rødbederne, eller? Nej, men måske lidt med de andre flasker og sådan ting herinde. Der er godt op med at drikke varme. Man bliver også tørst i løbet af en dag. Det er til gæster, vil jeg sige, når vi er på gæster. Kan du se mig i øjnene? Og hvad spiser du alt det her, der ligger her? Jamen altså, rugbrød kan jeg godt spise. Så kan jeg finde på at koge nogle æg. Og I har lidt grøntsager. Tomater oveni der, ikke? Ja. Jeg kan finde på, nu er der ikke noget leverpostej, det kan jeg godt spise. Ja. Og så med noget agurk på, eller noget rødbede. Okay. Så kan jeg også godt den her gang, men jeg ved godt, det er lidt sønder, ikke? Men i gamle dage, der elskede jeg at køre kødpølsen, og så remoulade og ristet løg. Okay. Så kan man lige høre hjertekarsygdommen stå og banke på. Ja, nu kan man jo sige, at her er 250 gram, ikke? Hvor meget nu, du har tabt indtil videre? 6 kilo? Jeg har faktisk tabt mere allerede. Har du det? Ja. Nej, du er sagt, Lars. Og jeg synes egentlig, det ser sådan rimelig fornuftigt ud. Altså, det gjorde jo ikke noget, at der var lidt mere grønt. Okay. Sådan. Altså, vil jeg nok sige, hvad med frugt og sådan noget? Spiser ikke rigtig noget af det? Jo, ja, vi har en frugtstol herovre. Nå, okay, det har I smikket i køleskabet. Nå, ja, det kan jeg sige. Ja. Hvad har du fået ud af programmet? Der er nogle ting, som jeg har fundet ud af, at jeg ikke er skide godt. og føler som, at jeg har skåret enormt meget ned på mælk. Ja. Mælk, det er jo, der er jo simpelthen så meget mættet fedtstof i. Lige præcis. Har jeg fundet ud af. Og ja. Det, man kan lige så godt drikke noget vand, når man spiser mad. Jamen altså, jeg har fundet ud af, at hvis man spiser en masse ris, det er lidt voldsomt. Lidt ris er fint, men meget, det er ikke så godt. Der er flere forskellige ting, man kan se. En pølse står der, ikke? Ups, hvad? Ja, det er jo ikke så godt. Pølse er jo generelt bare ikke særlig godt. Så kan du se, der er sådan en dag, hvor jeg slet ikke har taget det der fiskeolie, ikke? Ja. 0% D-vitamin. Ja. Der har jeg spist en multitap. Ja. Sådan oppe på de fleste, hva'? Ja. Så jeg synes, at jeg er blevet mere bevidst om, at der er nogle ting, der ikke er så gode, og andre ting, som jeg skal have meget af. Ja. Nå, det var dommen. Jeg har fundet ud af, at jeg nok spiser lidt mere, end jeg i virkeligheden havde regnet med. Og det er fint nok, fordi jeg tæver mig stadig. Så det er okay. Men det er altid lidt ærgerligt, når Heidi hun kommer ind og kigger i det der system, og kan finde ud af, at man lige får en lille schus i lyrene og en lille øl. Det skulle jeg jo gerne have lovet helt værd med. Men jeg tror på, at det nok skal lykkes, og i hvert fald komme ned på de 35 år, inden de 10 uger de er gået. Så jeg er optimist, og nu løber jeg en tur. Ha' det godt. Hej.